Den er meget grøn, meget tung og minder populært sagt om forsvarets bud på en Volvo. Hærens nye mandskabsvogne er nemlig spækket med teknologi, der skal sikre danske soldater bedre mod blandt andet vejsidebomber, som den, der tidligere i ugen kostede en dansk soldat livet i Afghanistan. Og selvom køretøjet her knap nok er taget i brug, så er begejstringen stor hos dem, det hele handler om. Sikkerheden på larvefødder, fristes man til at sige. Soldaterne er i hvert fald ikke i tvivl. Det er nærmest perfekt køretøj. Det kan alt, hvad vi har bedt om, for fedt. Og de har bedt om en ny mandskabsvogn til det livsfarlige spil, der dagligt udspiller sig for danske soldater på internationale missioner. De forsøger, og vi forsøger. Så det er simpelthen et spørgsmål om, når du gør sådan, så gør jeg noget andet. Det er ligesom at spille skak. Et skakspil, hvor det værste træk er vejsidebomber. Det giver selvfølgelig den følelse af, at man er mere sikker på, at okay, det her har vi en chance for at slippe godt fra, ikke? Også når man kører ud og laver nogle ting. Jeg synes, at det giver en følelse af, at de bange anelser, man har, hvis man skal ud og lave et eller andet, at det bliver sådan ligesom lagt lidt længere tilbage i det, man nu kan ud og udføre sit job. Et job, hvor ekstra øjne kan betyde forskellen mellem liv og død. Det betyder for eksempel, at vi kan se fjenden i tids nok til, hvis han kommer med en mine og sådan ting der. Og det gælder bagfra. Forfra. Ja, faktisk 360 grader rundt om bilen. Men det mest afgørende for sikkerheden er selve konstruktionen. Der ganske som en Volvo er lavet, så den passer mest muligt på passagererne. Skarp venstre rundt der. Det der sker, hvis vi kører på bilen, det er gulvet, det hæver sig nærmest som en boble, en airbag. Og det gør simpelthen, at den optager energien i panserbilen, således at bilen ikke går i stykker. Her optagelser fra en svensk test, der viser netop det. Ifølge svenskerne er køretøjet stadig talte, mens soldaterne i vognen ville overleve. Jo mere sikre vi er, jo større chance har vi over for at gætte. Det har også betydning. Det er jo det, der handler om i sidste ende. Og forsvaret har købt 45 af de her mandskabsvogne til en samlet pris på 1,7 milliarder kroner. Og vognene forventes at være klar til internationale opgaver i 2010.